Jeg er i gang med Jenny Jacket fra Petit Knit, og jeg er på den pind, hvor jeg skal til at sætte mit ærme til. Jeg er på en pind 7 i mønstret, så jeg er samtidig i gang med at lave smok her. Og når vi strikker nedefra op, så bliver vi altså ret udfordret på de første omgange på at komme rundt her ved vores ærme med vores pinde. Og det vil jeg lige vise, hvordan jeg løser. Og så vil jeg vise, hvordan at vi skal forholde os til mønster her i overgangen. Jeg er på mit forstykke her, og jeg strikker bare mit mønster her indtil sidste maske, som udgår af mønster nu, og fra nu af skal strikkes ret, fordi at det bliver den maske, som bliver vores raglandmaske, og som der skal laves indtagninger omkring fremover. Så sætter jeg en markør på, og så skal jeg altså have fat i mit ærme. Jeg trækker lige den her pind af vejen her, så den ikke sidder så meget i vejen, når jeg skal fortsætte. Jeg har mit ærme her. Det sidder og hviler på en 40 cm rundpind, så der skal også lige have lidt af vejen. Sådan der. Den første maske på mit ærme, den skal også strikkes ret. Så det er altså den her retmaske og den her retmaske rundt om min markør, som vi skal til at lave indtagninger omkring på de næste pinde, vi strikker. Og nu, hvor jeg er henne på mit ærme, så er det altså mønstret på mit ærme, jeg orienterer mig efter. Så jeg kigger lige her og siger, okay, hvor er jeg nået til? Og jeg er faktisk nået til at skulle lave en smok. Og så fortsætter jeg bare rundt i mønstret på mit ærme. Når du når sådan cirka halvvejs ind på dit ærme, så vil du kunne mærke, at det bliver lidt for stramt til, at du rigtig kan arbejde med pindene. Og det er jo fordi, at vi har den her lille bitte åbning her, hvor vi skal have strikket lidt på, før at det kan foldes ordentligt ud, og der er plads til, og vi kan komme rundt med vores pinde. Men det man kan gøre, det er, at jeg sidder her med mit arbejde på en rigtig lang rundpind, sådan så at jeg kan trække min højre pind ud her. Sådan der. Og simpelthen bruge det her loop her på wiren og få frigivet den her pind, så jeg kan fortsætte rundt. Du kan også gøre det, hvis du har en ekstra rundpind, hvis du ikke har en så lang en her, som jeg har. Så kan du også bruge 2 rundpinde til at komme rundt med. Lige på den omgang, hvor vi strikker smok, der er det altså rigtig smart at hive den ud imellem 2 vrangmasker. Så altså lige strikket smok, 1 vrang, og så hiver jeg den ud, sådan så jeg har en maske, inden jeg skal i gang med smok igen her, så jeg ikke får sådan en grim overgang.